Fury. Og så tager jeg midt. Jeg vil nemlig gerne prøve den her champ. Så kan jeg se, at jeg er top. Så skriver jeg bare top. Bum bum. Ja. Og mangler vi... Vi har lidt længes nu. Vi har ikke rigtig noget AP. Hvad skulle du bruge AP til? Du skulle bare have en tanky. Jeg bare tage en tank. Ja, eller en tanky. Bare et eller andet. En Nasus eller noget. Hvad har du? Tanks. Jeg har Amumu, Akali. Af toplaner der har jeg Akali, Aatrox, Amumu, Cho'Gath, Darius, Garen. Så tager jeg Cho'Gath. Han var ikke særlig god med. Har du... Hvem er du for god med, som er tanky? Jamen det er det der problemet, jeg er ikke sikker. Har du... Jeg Bare tage Amumu. jeg kan tage en Vayne top. Nej, tag en Amumu. Du skal satme ikke tage en Vayne. Tag Amumu. Han er god i teamfight. Ja, jeg ved ikke, om du synes, det ligner en lille mini-mumie, men ja. Nu tror jeg altså lige hurtigt en. Ja, det er fint nok. Du må bare gå tanky, så. Jeg har også sat min AD tanker og tank masteries på. Jeg kommer først for ud om det virker det her. Jeg kan i hvert fald se den filmer, eller den, den lytter også, når du taler. Cool nok. Så kan man høre min pivede stemme. Ja. Vil du så lægge hele videoen ud, eller klipper du i den? Nej, jeg lægger det hele ud. Ja. Jeg har allerede optaget 2 minutter, bare det så du ved det. Og så skal de se en rigtig... en Platinum-spiller, som er blevet bandet ned til sølv. Ja, jeg ligger jo kun i gold 5. Ja, jeg har været på Platinum. Jeg blev bandet hele vejen ned til sølv. Simpelthen. Hvorfor det? Fordi jeg var alt for god. Jeg var alt for god. De vil simpelthen ikke have mig der længere. Min holdkammerat synes det var for kedeligt, fordi jeg bare gik rundt og kaldede alle hele tiden. Eller noget. Jeg er faktisk slet ikke i rang længere. Hvad? Jeg er faktisk slet ikke i rang længere. Efter at de startede forfra, der har jeg ikke spillet ranket. Ej, jeg spiller rank en gang imellem. Ej, hvor kedeligt, jeg skal spille mod Nazi. Jeg skal spille mod Tron. Og det larmer det der. Lad mig det. Du skal mod en Trundle. Det kan godt være, at vi skulle... Ej, det tror jeg ikke. Timo Jungle, det har jeg aldrig nogensinde set før. Kan det gå an? Find ud af. Det er ikke lige frem, fordi han kan komme stille, Finn. Han bliver nødt til at stå stille. Ja, lige præcis. Og så går der være en til at skubbe ham. Det var jo sjovt. Skulle jeg Fish været med til at... Okay, ikke? Kunne han lige trække Timo ind? Jamen helt ærligt. De har 2 tanks. Og vi har 3. Tanks, vil jeg ikke sige. Vi har tanky. Lee er tanky, du er tanky, og Fresh er tanky. Deres Trundle er fuld tank. Og Fresh. Det kan være, at du så kigger på det der nu. Om jeg gætter? Ej, om du sidder og kigger ind på LoL Nexus eller sådan noget. Nej. Det er bare, hvad de typisk går. Lee plejer jo gerne være en, der skal lave damage. Nu må du ikke grine af mig, fordi jeg tror jeg spillede ham en gang før. Der fik jeg quadra kill, men det var en A-ram. Ja, det skal også. Det tæller ikke så.
Har vi alle prøvet at få Pentakill. Hvorfor fanden bruger den så lang tid på det der? Jeg ved det ikke. Alle står der på 100. Nej, Nede der er så ham siger, der Asierne. den står kun på 90. What a noob, what a noob. Men ja. Jeg hader sådan noget. Jeg hader at vinde. Jamen det er lidt skræmmende. Ja, den plejer også at starte af sig selv, hvis det tager for lang tid. Fordi jeg skulle vi sidde og vente her i lang tid. Ja, det er grimt. Vi har 2 mirror image. Og de er alle sammen på samme lane. Ja. Jamen det er jo kedeligt, altså. Altså. Nogle champs er jo sjovt nok at spille mod hinanden, når de er det samme, men lige Asia, så tror jeg, at Sappen det er kedeligt, når det er den samme champ. Har du prøvet at spille ham før overhovedet? Ja. I det der, den nye bane der. Prøv at stoppe med min Q. Det stopper jungler item der. Det er nok ikke så meget. Nå, så har vi en platinium. Ej, hvor er det plat. Ja, vi starter ud med dårlige jokes. Ja, sådan det skal jeg lige love for. Og så bliver det sgu bedre og bedre. Sådan det er jo. Sådan er det. Det er ligesom når jeg spiller. Jeg starter ud med at få et kill, og så ender jeg altid med at blive feedet over meget. Sådan er det hver eneste game. Jeg har så ikke så meget erfaring med ham her endnu. Jeg har ikke prøvet at spille Summoner's Rift med den. Fuck, han danser egentlig i år. Prøv at dans. Danser han nu? Ja. I bring sexy back. Yeah. I know you like it. What the fuck? Spiller han en fugl? Jeg skal ikke se. Hvor lang tid var det? 9 sekunder. Kom nu. Yes. Succes. Må du ikke dø, vel? Må jeg ikke dø? Nej. Det kan jeg ikke love. Did you see that? Oh my god. Ja, fået en noob at spille mod. 100% uden erfaring. Jeg tror, jeg til at spille ham noget mere. Han virker nice. Det er ikke engang 3 minutter in-game, og jeg allerede fået kill. Lol, jeg har glemt det. Jeg har glemt min teleport. Fuck, hvor grimt. Nej, han har heller ikke nogen teleport til det, I skulle lige måde. Lag. Fuck. Han står lige helt stille for mig. Jeg kan godt bruge et gank. Sure til, at han har en del erfaring.
God damn it. Dør nu igen. Rimelig tæt på. Det er okay. Jeg er ikke overrasket. Haha, haha. Hvad er han egentlig? Han er gået fuld tank. Hvad? Nej, det snakker jeg lige med mig selv. Nå. Det er en god idé over Skype. Ja, godt. Så kan du ringe til dig selv. Han har også en smule AP på, så jeg er lidt usikker på, om han kunne finde på at gå AP også. For helvede. Vi er sgu nødt til at gå tilbage af. Han er ikke for dårlig, ham siger over derovre. Og nu kom der jungle. Ja, så en lille skid der. Kan ikke bruges til noget som helst. Ej, men nu kan jeg ikke se, om han står på min lane, vel? Nej, men det er også bare... Så kan Trundle få noget farm. Men det er jo så mister Timo også en masse tid i junglen. Det er så rigtigt. Og er det kæde? Er det kæde? Han er ikke noget ulti, så er der ikke noget kæde. Hvad sker der? Reporteren for kunder i level 5. Hvad sker der nu? I'm dancing like a motherfucker. See that? Oh yeah. Vi prøver at komme til op til dig nu. Er du klar? Er du klar? Yes. Ej, prøv jeg ham lige push lidt. Det er ikke tid til. Du skulle bare gå ind, så kunne vi nå at skade ham meget ned. Så kunne du måske få et kill senere. Jeg har allerede et kill. Ja, hvad så? Derfor kan du da godt for flere. Eller det gider du ikke. Det er sådan et kill. Nå. Det var det. Åh, der er ikke night. Nej. You're such a fool. Yes, I knew that. Bare lige have noget arm penetration. Sådan der. Og så skal jeg lige have en fuld black cleaver, og så går jeg... fuld armor. Og så lige en enkelt 20 force. Okay. Jeg er ikke så god med ham her. Kan jeg mærke. Jeg har faktisk overvejet på at gå support med ham. Det kan man jo meget ikke. Det kan man godt.
Kom nu, Lisen. Ej, hvor er det... Hold nu kæft, Lisen. Spade. What a noob. Trus drogeri. Fanden skal jeg købe? Den klarer du, den klarer du. Ignite! Jo, minions! Ej, hvor er du greedy. Du overlever. Cool nok. Jeg skulle have den. Jeg kan godt se, at det var rent faktisk worth den der alligevel. Nå, det er ikke fordi jeg mangler mana længere. Double kill. Killing spree. Ja, jeg kom ind i gangster, eller hvad? Jeg tror, hvis han ved, hvordan man spiller ham, der er lidt bedre, end du gør. No shit. No fun shit. Han er også fedt. Ja, han har fået 2 kills. Lige siden planlagde jeg ikke lige det gang ordentligt. An ally has Og når jeg så ikke er så erfaren i forvejen, så var det ikke den bedste idé. Men du bliver bare ved med at få kills der. Ja, hvis jeg kan undgå, at han smider de der bjerge der, jeg tror, jeg har det som om, at de går ind og fjerner noget af min... Tror du attack speed det stacker på hans... abilities. på de der soldater der? De burde det. Der er en trondel der. Hvorhen? Hvor de var så også der. Skills. Jeg kommer top. Og så vælger jeg lige send. Kom nu. Nu skal teamet bare lade være med... Nå. De har nok brugt. Au. Tak, lige send. Så bruger han kun skjold for sig selv, efter vi går ind i en svamp. Jeg tror ikke, jeg kan nå at komme. Det er fandme babysit, de han får der.
Lag. Må han gerne lige kommunikere ham der lige sådan. Nej. Mangler du hjælp? Hvis vi får det tårn, så kan jeg... Jeg skal op og lave sådan et tårn. Bare fordi jeg kan. Au. Prøv at se hvad jeg kan. Det er simpelthen så over-OP det der. Jeg ved ikke. Det er med en mærkelig ability, eller passiv. Og så kan den bare stå der i 1 minut og sådan bare. 2 minutter. Er det ikke? 1 minut. Måske ikke det bedste sted lige at sætte der alligevel. Så er det useless. Jeg sidder lidt overvej at købe cooldown boots til ham. Hvad siger du? Nej, jeg køber sgu dem her. Just in case. Kør lidt tanky. Hvordan gør du? An ally to has self-destructed. Det er godt, du er den eneste, der har tabt sin lane. Ja, hold da op. Nej, du skal ikke gå under og tårn og alt muligt. Nå, fresh er det. Dammit. Der kom en hel gruppe mennesker nu. Wow. Har han sådan ting, der kan heale sig selv, eller hvad? Ja. Og han kan stjæle dine armor. Nej, han kan sælge min magic resist. Er det ikke en armor? Det var min magic resist, der lige steg. Eller faldt i hvert fald. Men det er armor. Death. Jeg tror, at Frontlander kom herned. Han teleporter i hvert fald nedad. Nej, ja. Nej. Det var lige en fight, hvor vi godt kunne bruge det. Frederikke. Masse lige Lotte. Masse de Lotte. Jo, det er ikke rigtig blevet kaldt før. Men ja. Så det mener du ikke? Så er der minion push for at få win.
Kan du finde ud af, at det er carry? Eller er det syg? Ja, ja. Smalt sejt. Skulle vi så prøve det bagefter? Må jeg gå ham med at support? Det kan vi godt. Jeg kan også øve mig lidt på banen. Fuck! Gå væk! Jeg er på vej. Jeg kan godt lide mit tårn. Lige siden, nu skal du ikke gå ind og lege verdens bedste spil. Oj. Jeg ved ikke om det var worth it. Hvorfor laver ham der? Vi skal bare prøve at sørge for at starte en fight ved et towersted af. Jeg bliver lige nødt til at gå op og fjerne bots fra top, kan jeg se. Jeg kan også dræbe wards med. Det lyder nice nok. Der kommer mange bots nu. Eller minions. Creeps, eller hvad man nu kalder dem. Jeg er glad for at have det sådan længere, at hver gang du ikke får et kæld, så er det kældestil. Hvad? Kan du ikke huske det? For nogle år siden. Hver eneste gang du ikke fik kæld, så var det kældestil af de andre. Det var det jo også. Ja, det var det jo. Jeg tror bare, at lade være med at gå ind i den teamfight der. Det er rimelig meget lovskud alligevel. Nå, hvis du havde været der. Det er jo dig, at du går med tank. Griner, mand. Hvorfor går du ikke på? Har du gang, mand? Der er Timo. Han er træls. Bye, tower. Det ser ikke for godt ud af F4. Det er jo ikke noget nyt. Nej, det er det jo bare ikke. Hvordan var jeg lige spillet med Garen sidste gang? Jeg kan ikke huske. Come on, det var mig, der kævede hele holdet. Kunne du ikke huske, hvor det endte med, at vi spillede 3 mod 5 og sådan noget? Det må jeg ærligt sige, det kan jeg faktisk ikke. Kan du ikke? Hvor du inviterede sådan en masse. Så fik du inviteret 5 til vi kunne spille. Og så var der en eller anden lille babydreng på 14 år, der spillede Janna. Og så valgte jeg at spille Garen. Og så Janna der, lille dreng, han livede. Og vi var så langt bagud. Og alle feedede. Bortset for mig. Bortset for mig. Og så vandt vi kraftedeme med alligevel 4 mod 5, selvom det andet hold var overfed. Det gælder, at man skal bare lave det rigtige push, så er det sådan nemt. Der var man så greedy efter mig. Nu bryder jeg mig yderst ikke om. Det gør du ikke. Au. Endelig kan jeg aktivere den der. Det er fint, I står og hygger dernede, så kan jeg tage top-toweret.
Nu er der kill. Også til ham. For helvede. Åh. Er det så typisk det der? God damn it. Flashet. Ja. Fik der kill. Det gør mig faktisk lidt glad. Vi laver Jinx med en tul. Åh, fik ham! Det var fucking godt ramt det der. Ja, man skal tage sådan en chance, fordi en gang imellem så lykkes det kraftedeme. Lige præcis. Det er derfor det er sjovt at spille Karthus. En fed Karthus, han er ikke sjov. Han fanden skyder teamrift. Fuck, jeg hader svøm. Det er helt vildt. Nå, jeg kan sgu da bare lade min Så. Hey, jeg fik dragen til at gå ind i svampen. Bum! Vi har fået et nyt teammember. Rimelig OP. Og så alligevel. Lige have Drake på sit hold. Wow. Han gik af på, tror jeg. Dammit. Jeg kunne ikke rigtig gøre noget lige der. Nej, jeg skal lige være med. Mig der kvarer rundt i det hele tiden. Så må jeg heller lige sørge for, at tunnelen han begynder at gå top igen. Vi fjerner alle de forbandede minions der går. Hvor lang tid cooldown er det egentlig på din passive? 3 minutter. Kan du ikke lige smide en i top? Nej, det synes jeg ikke. Godt at have en team for en. Triple kill. Satan, nu begynder jeg at blive lidt småtyk. Ja. Så er der Shrooms og GG. Au. For helvede, Fresh. Nu skal du huske, at du ikke må bande det her, det er en YouTube-video. Ja, de fatter alligevel ikke dansk. Det går nok. Nu må vi bare lave bip-lyde. Bip, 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 bip. Du skal sige bip i stedet for banden. Skal huske det næste gang. Okay. Hvad bip sker der? Oh my f. Gud. I bipland. What the beep? Vi skal tage Drake. Vi tager Drake. Kom vi. Så tager vi Drake. Kom vi tager Drake. De går efter en push midt, kan jeg se. Nej, de kommer hen. Nu kommer der en trundle ned til jer. Han var på vej ned til jer. Skal vi sige sådan i stedet for? Der var en Azir lige der, kunne jeg se. Nise. Det er beep godt.
Det er bidende godt. Det er beep med smart. En kæmpe stor beep, så går han ind i en svamp. Lol. Au, au, au. Hvorfor skal altid det? Hvorfor skal det her ske på mig? Nej! Det var heldigt. nok, det Fuck, der. man. Ja, Miss Fortune har sat mig op heldig. Hun kunne godt lige bruge sådan en ulti fra... Hende uden patter, hvad fanden? Eller hende uden beep, hvad fanden? Hvad beep er det, hun hedder? Det er svært. Det er jo en vane at sige alle de ting. Shit happens. I kan også bare sige faste lavn, i stedet for hver gang. Med faste lavn sker der. Til faste lavn. Så kan de kraftedeme lærerne. Tror du, jeg kan nakke Trundle? Ved ikke. Ikke er han fed? Au, nu kommer jeg ind i en svamp. Øj, kunne jeg være med? Vi får satan. Der kan tage en svamp her eller sådan noget. Jeg tror, jeg skal have noget live-deal eller sådan noget. Og liv har han. Ja. Jeg mener altså, det er armor han stjæler, så er det altså bare en useless mod. Hans et eller andet subjugate, den skader 434. An enemy has been slain. Double kill. Og lige noget engang for assist på den. That chaos. Very quick. Rimelig nice ud, den der alligevel. Ja. Ja, rigtig selvglad. For du ser hvad han kan. Han kan ofre sine mænd. Og skade tårnet. Jeg er faktisk næste, der kan bruge abilities på tårn. Som direkte. Nej, det kan jeg også godt. Jeg har min Q. Nå. Ja, så jeg mener range abilities. Det begynder at se lidt bedre ud. Der er ikke så meget noob over den her, hva'? Hvad? Der er ikke så meget noob mere over det. Nu vil jeg sige, ham her, han er altså også lidt mere besværlig at bruge. Ja, jeg kan godt forestille mig, at han var en smule tricky. Så kommer Trundle, han ved godt, han tager mig. Det er en bastard. Det betyder, at han tager også, der er en Timo-vej eller sådan noget. Og Trundle, han gik ind mod midt. Det gør jeg også så. Det gør han så ikke alligevel.
It shall be done. A Demacian does not retreat. My king commands. And a spear behind it. Slain. Shut down. Only actions truly speak. To triumph. Onward. It shall be done. Victory calls. Been slain. Your team has destroyed a turret. Sound the march. A summoner has reconnected. Du forsvandt sgu. Hvad? Du forsvandt sgu da lige. Ja, men det... Nettet fucker lige helt op. Jeg vil sgu lige op med at virke. En mystisk ond. Men
Nu er det godt igen. Ja, du har lidt lag på stemmen, men det er godt nok det. Er det stadig det? Nej, det er ikke mere, det var lige i starten af opkaldet. Ja, det ser det stadig ud til, at vi har en chance for at vinde. Nu fik jeg lige 2 kills, så det var dejligt nok. Slå. Shit. Venter bare på Trundle, han kommer op efter mig. Han kom der. Han nåede det ikke. Motherfucker. Jeg kan bare tage tårnen, så. Prøv at tage. Prøv at nakke svin. Ja, det. Der var nok mange inde i midten. Så det skulle meget være der, ikke? Eller? Der kommer en trønde. Gider ikke komme hjælp i de næste teamfights. Ja, så lad os tage burn. Kom nu. Ja, bare lige så ved det. Timeren er deroppe. Ja. Han kommer fresh. Skal jeg ikke lige prøve at se, om jeg kan delay dem lidt? Han tog chancen for at få Baron. Timo flasher ind for det. He's a brave little noget. Jeg er dog buff. Jeg kan godt lide, at jeg ikke får assist på dem. Nej, det er gået for lang tid. Jeg var lige død. Så er rigtig maskingevær, der er gang i der, når Jinx hun er på pop, den fyldt helt op, den der. Pokerface. She's got my way on my. Give me my pokerface. Nej, okay, jeg troede, vi skulle synge. Det var nok bare det. Jeg havde bare lyst til at sige pokerface. Det var sådan. Hvad er det? Hold nu kæft, den ser næsten halvdelen af mit liv som svamp. Jeg æder med min kedelig. Der var bordet der. Det er rigtigt. Kommer en Trundle, der gerne vil lege med mig. Så var det irriterende det der. Der kommer mange, der gerne vil lege med mig. I'm coming! Bro!
Hvorfor kommer Fresh ikke? Hvorfor får han reddet din røv? Jeg kan lige så godt prøve at gøre et eller andet. Nej, jeg fik misfortune for det. Nu er jeg lol, jeg har en stopperbold. Prøv at feed til en stopperbold, det kan jeg godt lide. Ej, det er den 5. svamp lige nu. Så gør I en mere, så dør sikkert. Det kunne være sjovt. Nej, I kan ikke gøre. Nu er jeg lige blevet unstoppable. Nu har jeg reddet min... Ja. Fuck, prøv lige at se, jeg har 12 def. Det er helt vildt. Du skal ikke lige i verden bedste player i nu der. Men, ja. Jeg tror lige sørger for ikke dør så nemt. Det kan jeg havde en A-ram i går. Med lige senden, der havde jeg en health regen, der sagde 175 på 5. eller på 10. Nej, 175 på 5 sekunder fik jeg i light regen. Ja, det var så ringe jo. Ej, igen, svamp, pigge mand. Tak fordi jeg måtte få noget skjold din bums. Husk nu, det hedder fastelavn. Bums. Det ved jeg ikke om det er denne ord. Nej, det er det der, det sgu ikke. Self-destruct. God. Yes. Nej. Bedste ulti i EU. Vi skulle have brugt så meget nu. For helvede. Okay, jeg tror bare, jeg går igen. Det er så meget min skyld, ja. Hold nu kæft, hvor er det åndssvagt også. Nej, nu bliver hun greedy efter... Hvor fanden bliver deres teammates af? Hold. Okay, Det var en mærkelig dum idé. Meget dum idé. Jeg kunne nok godt tage ham alene. Men det er på grund af ham der Trundle, der er ikke så glad for det. Nå, jeg skal bare holde dig væk. Jeg kan ikke gøre en skid, hvis jeg kommer ud, så dør jeg. Du skal også bare vente til vi andre kommer. Ja. Det er cool nok det der. Han har regnet med at han kan bare lige sådan gå dræbe mig der. Bare end. Ja. Jeg ved ikke om det er bare lige at gøre. Ja, nu skal vi skynde os. Tror jeg godt, vi kan nå at lave nogle
Fed action scene her. Trondel. Han er den eneste, der er i live, og nu kommer MF og siger. Svamp. Mushroom. Oh, fuck. Jeg er på vej. Der er ikke. Ja. Lige meget. Død. Jeg har fået en hætter så igen. Nu er jeg fuld build. Vi har i hvert fald tabt den her. Ja, det tror jeg også. Ja. Men mindre der lige en, der hacker. Og så bare lige dræber alle sammen ved at have Wendy healed. Det er en forholdsvis lang kamp. Ja, Måske det er en lidt for lang video at lægge ud til ekstra meget.